Hej allesammen, og velkommen til en ny Kajamos video. Som I kan se, jeg valgte at tage med Barcelona, fordi United Kajamos video blev korruptet, så den kommer ikke flere. Og jeg vil ikke starte en ny en. Så jeg må få startet med Barcelona, og især også fordi jeg vil gerne bruge Messi noget mere. Så vi starter med det overhold her. Testing starter på mål. Semedo, Pique, Umtiti, Jordi Alba i forsvaret. Midtbane, Dembele, Busquets, Rakitic og Coutinho. Opfronter Alex Suarez og Messi. Og så har de jo selvfølgelig skiftet 4-3-3 til de her tre. Okay. Coutinho, Dembele. There we go. Thunder. Okay, let's see. Thunder, okay. Okay, let's see. Vi har Christian Puto. Jeg har vi også vise transferlisten og min liste lige hurtigt, men der er, jeg synes, der burde sælges, men der burde lejes. Citizen, Roberto. Coutinho. Okay. Sporting. Arthur, selvom. Og Lenya, sådan der. Sådan der. Okay, let's see. Welcome to schooling. Let's see if it bleeds or not. 2-0, so Ruiz does a score. Sunder. Bud på sæt til Roberto. Lad os se. Nej, jeg sælger ikke Roberto. Lad os se. Lad os se, for meget. Lad os se. Sådan der, lad os se. Toto. Let's see. Done that. Let's see.
Okay, det... Åh, det er ikke godt, der. Okay, vi vandt ikke noget sådan der. Sådan der. Og Citizen, Lad os se, Citizen, hvor meget har han værdi lige nu? Lad mig se lige hurtigt, hvem der er. For at være ærlig, Citizen... Jeg kunne godt finde på at sælge Citizen og købe mig en ny backup målmand, fordi selvom Citizen er fantastisk, for 38 millioner for en 29-årig målmand. Det kan jeg godt gå med til. Men det første spiller, hvis jeg prøver at sælge, jeg vil prøve at sælge nogle urealistiske og sådan nogle realistiske nogen. Rakitic er en, der gerne vil forlade Barcelona. Bare ikke til den her sommer, så... Det er en, der er blevet linket væk. Ivan Rakitic. Tipo vil beholde. Coutinho... Ah, for vi gerne beholde. Coutinho er også for snakket om, han gerne vil forlade, men... Det er ikke officielt. I kan skrive til mig i kommentarfeltet, hvad der I helst gerne vil have. Rafinha, han blev solgt. Han er en af dem, jeg ikke vil se med i klubben. Clement Langley. Sadio Samba er en, der har forladt Barcelona officielt ikke rigtigt i virkeligheden, så... Aurelio udlånet. Lad os se. Hvor er der andre? Sådan der. Let's see. Ah, 2-0. Jump. Okay, Silisen har accepteret, så for at være ærlig, jeg venter bare til han bliver solgt. Så kigger efter en ny målmand, og så kan I også skrive til mig i kommentarfeltet, hvem der I synes, jeg skal have solgt. Eller hvem der skal have købt som backup målmand. Fordi Silsen er en fantastisk målmand, men... Det er en målmand, jeg godt kan undvære. Så vil jeg da se... Hvem skal det så være? Lad mig egentlig også gerne vise jer lige hurtigt min liste. Transferliste, som er både realistisk og nogle andre mine. Vi starter med Onana, en som er blevet linket til Barcelona. En jeg godt kunne finde på at sige, ved du hvad, vi køber Onana som en backup målmand. Så vi gennem til mig, jeg slukker mit ud. De ligger også en, jeg er interesseret i. Monreal, for One Football appen, som jeg, det er ingen sponsoration, er blevet linket til med en eller anden mærkelig grund. Det samme med Felipe Luis, det er ikke rigtigt, jeg kan have. Calimaldo er en, jeg gerne vil have haft, men han har jo bare joined Real Madrid, fair nok. Damian Luis, sorry, Diego Lainez. Christian Puto. Jeg må indrømme, den spiller sig ikke helt ud. Nicolas Pepe, Angel Correa. Correa kunne ikke være dårlig. Saul også sin linket. Frankie de Jong, det er en, de har købt. Så det er en, jeg vil officielt købe til Barcelona. Og I er mere velkommen til at skrive til mig, hvis jeg skal rent faktisk have solgt Rakitic. Men det første der, jeg vil gøre her, køb Frankie de Jong. Og jeg vil gerne komme med en stærk 34 millioner bud. Hvad siger I? 49? Nej, det... Nej, I får ikke 5% ud over 9,5 millioner Frank de Jong. Okay, vi kan godt komme med 9,5. Jeg kunne måske godt få ham for lidt mindre, men... Ved du hvad? Jeg er interesseret i Frank de Jong. Jeg vil gerne have ham. Så vi køber ham bare nu. Lad os se, hvem er det ellers, vi godt kan have? Eller, hvem er det så? Godt kan have nu. Rotationsspiller, det tager jeg for Frank de Jong. Og så er det en 5-årig kontrakt. Han får en 5-årig kontrakt. Yep, ingen frikøbsklausul. Han får en 5-årig kontrakt, der må jo tænke mig om over det. Hans pris kommer kun til at gå op af 8 for nu af. Det kommer til at være en til 26. Jeg nægter.
Jeg nægter at have en fri kalkulation for ham. Men mindre så skal du... Oh, okay, jeg kunne godt have tænkt på at sagt 100 millioner. Har han ikke mere end 20.000 om ugen? Jesus, okay. Wow, okay, jeg håber, han vil have 80.000, men okay. Så Frankie de Jong er indtil videre den officielle, vi har købt. Okay, så her har vi resten. De overvejer også købt en ny venstrekant, Julian Brandt, Kingsley Coman, eller Islam Yassab. Coman og Brandt er en, jeg gerne vil have. Og Sara er en, jeg tror, der er rent vil spille længere til Barcelona. Jeg er ikke sikker. Maximiliano Kornet, for jeg tænker, vi har brug for en backup højre vinge. Mbappe på en byttehandel for... en byttehandel for Mbappe for Coutinho. Og det kan sige Maxi måske. Maxi Gomez som en backup til Suarez, for der var snak om enten ham. Eller Icardi. Maximiliano Romero er en, jeg gerne vil have, men... Kom du bare herud. There we go. Okay, Simeone kunne jeg godt også se komme til Barcelona. Santimina måske en, jeg valgte. En i virkeligheden også, en der er blevet indgivet af Stuani. Det er ikke en, jeg rigtig vil have, fordi at han er 31 år ligesom Suarez. Hvad vil det gøre godt for? Inaki Williams er en, jeg gerne vil have, fordi han er en rigtig god spiller. Joel Linton også kunne blive sådan noget. Og Ante Rebic. Og Timo Werner også. Og så har jeg Neymar. Det er en spørgsmål, lever til næste episode. Vi vil gerne have, at jeg køber Neymar. Fordi jeg slutter episoden her. Jeg ved ikke, om det bliver kortere eller lang. Men jeg vil gerne slutte episoden her, fordi det er lige her i midten af juli. Og jeg kan godt finde på at sige, ved du hvad? I er mere velkommen til at sige til mig, hvad jeg gerne vil se. Det kan godt være en mulighed, at jeg finder nogle flere spillere på listen, til at kunne finde på at sige, at jeg vil gerne købe den spiller, jeg vil gerne sælge den spiller. Men det skal være nogle realistiske spillere. Men ja, Silesen bliver solgt rent nok, men medmindre alle jer siger nej, behold ham. Gør det så realistisk som muligt. Hvis det er det, man gør, så kan jeg altid nå for længe med ham. Så. Det er fuldstændig op til jer, hvem der I helst gerne vil se. Og bare roligt, jeg laver om på formationen, hvis jeg også gerne vil det. Jeg starter kun med 4-4-2, fordi hvorfor ikke? Og kaptajnen bliver ikke pikket, selvom jeg har ikke noget mod det, men det bliver... det bliver Messi, okay. Frispark, det tager Messi. Jeg har sådan, at Messi tager det hele. Venstre hjørne, jeg vil rent faktisk gerne give den til Coutinho Højjong, den vil jeg godt få. Men ja, jeg håber I nød den her video, jeg kommer til at kigge efter flere spillere, som godt kunne være måske til backup angriber. Og hvem der kan være en potentiel spiller, men ja, jeg håber I nød den her video, for det har jeg gjort, hvis I lige like. Subscribe til kanalen her, og husk at ringe din notifikationsklokke, hver eneste gang I ser min video. Så jeg altid bliver notificeret, hvornår min nyeste video kommer ud, og jeg får sin rigtig.